Mandela blev født den 18. juli i 1918 i en lille stamme i Sydafrika. Stammen hed Madiba. Han blev døbt Rolihlahla, som på dansk vil betyde ballademager. Hans far var stammehøvding, men da hans far fik frataget sin høvdingetitel, flyttede familien til Kunu, eftersom at Nelsons mor havde familie der. Da han var 7 år gammel, blev han den første i sin familie, der gik i skole. I skolen gav en metodistisk lærer ham det engelske navn Nelson. Nelson var kun 12 år, da hans far døde af tuberkulose. Da Nelson var 16 år, begyndte han at gå på Clarkeby's kostskole, der lærte om vestlig kultur. Han fik sin junior certificate eksamen på 2 år, hvor det ellers normalt ville være 3. I 1937 skiftede Nelson til Wesleyan College i Fort Beaufort og begyndte at interessere sig for boksning og løb. Efter at blive optaget, begyndte han på en bachelorgrad på Fort Hare University. På Fort Hare mødte han også Oliver Tambo, som blev hans ven og kollega for livet. Da apartheid i 1948 blev indført, blev Mandela kun mere og mere politisk aktiv. 4 år senere åbnede han sammen med Oliver Tambo et sagsøgerfirma. Mandela arbejdede ofte med sager om politibrutalitet over for sorte afrikanere. I samme periode var han med til at køre ANC i en mere aggressiv retning. I 1961 oprettede Mandela sammen med ANC deres væbnede fløj. Det gjorde de på grund af Sharpeville-episoden året før. Mandela blev fløjens første leder, hvori han begyndte at planlægge sabotage og bombeangreb. Han mente, at der ikke var nogen anden udvej end at gå til våben. Sabotagen foregik på steder, som havde noget med apartheid at gøre. Det var meget vigtigt for Mandela, at bombeangrebene skulle foregå på tider, hvor ingen kom til skade. I oktober 1961 tog Mandela sammen med andre ANC-ledere til Johannesburg-forstaden Rivonia. Der levede de på en gård ejet af Arthur Goldreich. Mandela selv levede under falsk identitet som David Mutshamai. Han arbejdede som gartner og kok på gården. Her havde han masser af tid til at koordinere den væbnede kamp. Året efter blev Mandela arresteret på en af sine ekspeditioner væk fra gården. På tidspunktet blev han kun idømt 5 års fængsel. Det var fordi der ikke var beviser nok til en længere straf. Mandela var ellers rigtig god til at holde sig skjult for politiet, hvilket også gav ham tilnavnet The Black Pimpernel. Imens Mandela sad i fængsel, blev 19 andre ANC-ledere arresteret, og det skete kun på 1 år. I 1964 blev Mandela idømt en livsvarig fængseldom, hvori han tilbragte 18 år af sit liv på Robben Island. Sydafrikas præsident Botha blev erstattet af Frederik W. de Klerk i 1989. De Klerk var en del af den reformvenlige fløj af National Party. De havde indset, at apartheidens dage var talte. De Klerk ophævede den 2. februar 1990 forbud mod ANC og sagde i samme anledning, at Mandela ville blive løsladt. Mandela holdt en tale samme dag om at lave fred og forsoning med Sydafrikas hvide mindretal på det grundlag, at apartheiden ville blive afskaffet. Indtil da vil ANC's våbenfløj stadig kæmpe den voldelige kamp. Efterfølgende begyndte Mandela, de Klerk og andre partier forhandlingerne om afskaffelsen af apartheiden. Der blev et brud i forhandlingerne, da en gruppe Inkatha-støttere dræbte 40 ANC-tilhængere i 1992 i Township. Mandela anklagede de Klerks regering for angrebet. Der steg volden mellem ANC og det hvide apartheidstyre. For at stoppe det rene vanvid holdte Mandela i 1993 en tale om fred og tilgivelse. Det var den eneste udvej gennem det hele. Nelson Mandela og Frederik de Klerk får sammen Nobels fredspris i 1993 for at have afsluttet apartheid-regimentet og for at have lagt fundamentet til et nyt demokratisk Sydafrika. Der kom valg i 1994, hvor Mandela blev valgt som præsident. Mandela blev da den første demokratisk valgte samt sorte præsident i Sydafrika. Mandela døde i 2013. Han var 95 år gammel. Hans begravelse blev vist på tv, og verdensledere fra hele verden kom til hans begravelse. Mandela vil den dag i dag blive set som et symbol på først og fremmest fred samt frihed. Ikke mindst vil han blive betragtet som en af verdens største frihedskæmpere.